Jeg vil spørge dig, om du har lyst til at fortælle, hvorfor var det egentlig, at du kom på Søtofte Kur? Ja, det vil jeg meget gerne fortælle dig, fordi det er lidt specielt for min datter og jeg. Vi har nemlig fået en kærlighedsgave af vores 3 dejlige børn, og da svigerbørnene hørte om det, så ville de også være med i den gave. Og så fik vi et gavekort hertil, som dækkede hele opholdet i den uge, vi var her, plus at der var penge til, hvis vi ville tilvælge nogle ting og sager. Så det gjorde vi. Så vi må ikke prale af, at vi selv har opsøgt dig. Vi har fået det. En af vores svigerdøtre kendte Naja og havde været sammen med hende i Svendborg, og derfor vidste hun noget om det her sted. Så de havde kigget i udlandet og andre steder, men så fandt de ud af, at det måtte da være her. Og grunden til, at vi skulle have det, det var, at vi to som gamle forældre, vi trængte til at få ladet op på batterierne. Og så syntes de alle sammen, skulle vi herop. Så fik vi også ladet op. Og nu spørger jeg dig, for jeg ved jo godt, at I var 2, som var her, dig og Dorte. Men dine behov og dine forventninger til, hvad der skulle ske under det her ophold, hvad var det? Det startede jo med, at din datter Signe laver velsignet mad, som har inspireret mig meget, for hjemme hos os er nemlig mig, der laver maden. Så jeg har sådan virkelig holdt øje med, hvad hun gik og lavede, og købte mig også til en time ude i hendes køkken. Det var godt. Så købte jeg hendes kogebøger til mine 3 svigerbørn, så de også kunne blive inspireret derhjemme. Havde du nogle forventninger til, at det skulle have indflydelse på den helbredsmæssige udfordring, som du stod med på det tidspunkt? Ja, men først og fremmest var det jo noget mentalt noget, at jeg havde mødt en person, som havde gjort mig ondt, som havde beklikket mine ære, og jeg havde ikke et redskab til at behandle ham. Det startede Naja med, og sidenhen har jeg gået til psykoterapi på Djursland, hvor vi bor privat, og nu er jeg kommet så langt, at jeg skal ikke have mere af det, for nu kan jeg selv skrive mig ud af det. Så ja, på den del. Men så er der også en anden ting, når du snakker om helbredet. Jeg havde haft en rigtig grim lungebetændelse, som endte med en lungehindebetændelse, og det kunne ikke slås ned med det antibiotika, lægen gav mig. Så derfor blev jeg sendt på lungeklinikken, og der var altså en skygge, et eller andet inde i lungen. Jeg vil høre dig jo, om du kunne fortælle lidt om de terapiformer, som du jo valgte. Jeg turde binde an med at gå til psykoterapi. Det har jeg aldrig prøvet før i mit liv, og jeg var lidt forskrækket over det. Men Naja var god, så hun gjorde, at jeg fik lyst til hver dag. Du havde arrangeret sådan, at hun kunne komme, inden hun skulle til København. Så det blev lagt ind i skemaet, at det hele kunne hænge sammen. Det var rigtig dejligt. Og så skal jeg lige fortælle dig, at din hjælper, Hanne Trolle, hun modtog os jo alle sammen ved at sidde op på første sal her på Søtofte Kuren og pendulere over hver enkelt kursist, og så blandede hun noget blomstermedicin, som vi fik udleveret i en lille flaske med en pipette, som vi skulle lægge ind under tungen. Og det synes vi alle sammen, det var da en fin gestus, men ja, hallo. Men så fortalte hun, at hun også kunne fjernhile, og så viste du nede i salen en DVD, hvor der var en, der blev fjernhilet, og så tænkte jeg, sørme, det vil jeg prøve. Og så aftalte jeg med Hanne Trolle, da vi var færdige med kuren, om hun ville være med til det. Det ville hun gerne. Så det har jeg fået, og det var det, jeg så også fortalte dig før, at så blev lungen fuldstændig renset. Altså det var synligt på et røntgenbillede, at det hjalp. Så det var dejligt. Så skal jeg spørge dig her til sidst. Hvis du skulle anbefale andre at tage på Søtofte Kur, hvordan vil du så argumentere for, hvorfor skal de gøre det? Jamen, det kan jeg sagtens fortælle dig, fordi det har jeg sådan set allerede gjort. Og det har noget at gøre med, at du får værktøjer til at gøre noget ved dig selv. Altså selvhealing eller selvbehandling. Og det er da noget af det allervigtigste. Og det har da meget med dig og Hanne at gøre, at
jeres kærlighed til os kursister, den smittede jo af. Og vi lyttede og lærte meget. Det skal jeg lov for. Så det er det, jeg vil sige til folk. Gør det da. For din egen skyld. Tak skal du have. Selv tak.